Show 2024 i år, og jeg tænkte, at ja, det er godt en måned efter, men jeg tænkte, at jeg ville lave en video, hvor jeg satte nogle klip og billeder sammen fra Show 2024, så jeg håber, I kan lide det. Den danske superbil Zenvo. Se, det er en Zenvo, det her, det er helt vildt. Grønne Tesla Cybertruck. Hvad skal jeg skrive? En autograf. Okay. 2024, ikke? Så kan du komme igen til næste år, så kan du få en fra 25 og 26 og... Der skal også lige flyby man. Ja, det må du gerne. Det er den der, jeg tror faktisk, den har navnet. Du har den på din telefon, så vise, så er der gratis lidt. Der. Der. Sådan der. Undskyld, Brian, men kan jeg godt få til at skrive en autograf i min bog her? Ja, det er en vand. Ja. Ja, det kan jeg se. Det er den eneste, der er. Ja. Det vil jeg meget gerne, og tak for det. Jeg skal ikke mere. Jeg har min egen bog. Nå, for meget. Ja. Sådan der. Værsgo. Vil du ikke have sådan en her? Jo, det vil jeg også gerne. Hvad vil det være? Mazda. Mazda. Og jeg har allerede den her, så med Lambo. Så skal du have den her. Og så med den gamle Lambo. Ja. Så er der jo i næste jo. Ja, fedt. Fik du også taget et skutens? Den vej, den her vej, sådan her. Jeg er så heldig, at... Jamen, det er mere, hvordan den vender. Nå, det er sådan der. Ja. Men det er jo... Ja, det er jo det, ja, ellers så... Er det fint? Ja, så vil jeg sgu nok også... Det ved jeg. Jeg skal lige på. Hvad siger motorcyklen? Vi venter lige lidt.